Nu vil Lisa vise nogle forskellige kryds level 3 tricks i single rope. Og det første, det er inverse choke. Det næste trick, hun vil vise, det er TS, hvor man krydser bag ryggen. Ja, og så vil hun vise en elephant, hvor det er kryds under benet med begge arme. Og det næste, det er AS, og det er kryds bag ved benene. Og bagfra også. Og så vil hun vise seal, hvor der er en arm bag ved benene og en på ryggen. Den kan man også lave, hvor man svinger den.